11. december. Vi havde godt nok haft vildt travlt med at komme hjem i går. Det var altså bare noget af et chok at opdage, at svinet var på banen igen. Og så tilmed med nogle kinesiske gangster. Det var for sindssygt vildt. Tarik, vågn op, din mide. Kom nu, vågn op, mand, sagde jeg og prøvede at få liv i ham. Hvor er jeg? Hvad er det? spurgte han halvt i søvne. Det er svinet. Vi må skulle gøre noget ved svinet, hviskede jeg. Svinet? Hvor? Sssh! Ikke så højt. Svinet er ikke her, mand. Men hvad skal vi gøre med ham? Han vil jo sælge København til kineserne, så de kan lave et kæmpe atomkraftværk midt i byen, sagde jeg. Jamen, det kan man da ikke bare. Man kan sgu da ikke bare sælge København. Det er vores by. Og så tilmed til kineserne, sagde Tarik. Fy for satan! Og hvad var det, de sagde, at København skulle hedde? Hmm, Kung Fu Havn eller sådan noget? Nej, det var København, tror jeg nok. Ja, det er da også totalt sygt, mand. Uanset om det hedder Kung Fu Havn eller København. Så skal vi, hvis det står til kineserne, bo i fucking et eller andet havn. Og så med et atomkraftværk i røven. Det er altså ikke til at fatte, sagde Tarik rystet på hovedet. Nej, det har du godt nok ret i. Men hvordan finder vi ud af, hvad der sker, uden at skulle ind i Tivoli? Det har jeg ærligt talt ikke lyst til igen, sagde jeg. Nej, og det er jeg heller ikke, men lad os tænke lidt over det og se, om vi ikke kan finde en løsning, sagde Tarik og gabte. Det bankede stille på døren til vores værelse. Det kunne kun være far. Og når far banker stille på, er det fordi, han vil have os til et eller andet. Jamen, godmorgen, søde drenge, sagde han og listede ind med sin nissehue på hovedet og sin julebog under armen. Har I set, at det sneer udenfor? Er det ikke bare herligt? Vi er altså overhovedet ikke sultne, far, Sagde jeg. Nej, nej, sagde far. Men der er noget, jeg har lige skal tale med jer om. Vi har jo helt glemt det der med at synge julesange. Og der står her i julebogen, at man skal synge juleaften. Far slog op i julebogen og pegede på et billede af en familie, der gik rundt om et juletræ, mens de sang. Hvad er det så lige, du vil have, vi skal gøre? spurgte de mistænksomt. Vi skal øve os i at synge julesange i eftermiddag, sagde han glad. Næksen, det gider jeg ikke. Jeg gør det ikke, far vi skulle fra Indien, og vi kan altså ikke stå der og synge danske julesange, som vi slet ikke kender, mander, sagde jeg. Kom on, far. Det er jo ikke sådan, at man skal synge de der sange, tilføjede Tarik. Jamen, der står altså i bogen, at man skal, og vi er altså ikke kun fra Indien. Vi er jo også danskere, og vi kan da sagtens synge danske julesange. Jørgen, Banjomus og alle de andre gode gamle sange. Nu synes jeg, I skal komme i tøjet, og når I kommer hjem fra skole, så øver vi, sagde han glad og forsvandt ind i stuen. Jamen, jeg gør det ikke. Det er sgu for nederen mand, sagde jeg til Tarik. Det har du ret i, sagde han. Og forresten, Iqbal, jeg har tænkt på noget med al den der julepynt, som forsvinder. Tror du, det kan være Kasim, der står bag? Han kan jo finde på at nakke hvad som helst og sælge det videre. det kan du have ret i. Men det er altså rigtig meget julepynt, som er blevet nakket. Og også det store rødhusjuletræ svarede jeg. Det kan han altså ikke have nede i kælderen, hvor han plejer at have sine ting. Hey, I to, skal I slet ikke i skole i dag? råbte mor ind for stuen. Shit, mander! Klokken! Vi kommer sgu for sent, sukkede jeg. Vi kom hurtigt i tøjet og slap heldigvis for at æde fars hjemmelavet risengrød til morgenmad. Vi spurgte afsted, og som til kom jeg for sent. Da jeg om nåede skolen og kom ind i klasseværelset, fik jeg en mindre chok. Der var spøgelser overalt. Eller noget, der lignede spøgelser. Alle havde hvide dragter på. Hej, Iqbal. Super, du kom i dag, råbte Jeppe, som var ved at rette på Rubinas dragt. Øh, hvad sker her lige? spurgte jeg. Ja, hvad sker der for dig? Er du tyrker eller hvad? råbte Umfufu. Vi laver sgu den vilde Santa, mand. Ja, det er altså sådan i Danmark, Iqbal. Ja, her går vi Lucia-optog den 13. december. Men det er på søndag, hvor I har fri, så i dag skal klassen lave et Santa Lucia-optog på skolen for første gang i mange år. Jeg har forklaret for klassen, inden du kom, hvordan det foregår. Vi går i en lang række, to og to, og alle har et starinlys med. Og helt oppe foran skal vi have en lucia -brud, som ud over at holde et starinlys i hånden, også har en krans på hovedet med lys i, forklarede Jeppe glad. Ja, og det er levende lys, tilføjede Freja. Ja, det er helt rigtigt, jer, sagde Jeppe. Ja, jeg skal sgu være total lucierbrud, tilføjede Mohammed. Ja, det er helt rigtigt, Mohammed, sagde Jeppe og afbrød sig selv. Øh, hvad var det lige, du sagde der, min lille ven? Slap af, Jeppe. Jeg sagde, jeg skal være den vildeste lucierbrud, mand, svarede Mohammed. Ah, så stopper du lige en halv hest, Mohammed. Du skal sgu da ikke være Lucia-brud. Hallo, Lucia-brud. brud hallo brud undskyld, men ved du, hvad det betyder på dansk? Det betyder hundkøn, altså en pige i din ådre. En pakistaner, som du siger, brud, hvor herre bevares, råbte Jeppe. Det skulle ikke multiteknisk, Jeppe. Det vil jeg bare lige sige, protesterede Mohammed. Jamen, det handler ikke om noget af multietnisk. Sådan er det altså bare, råbte Jeppe. Hey, du Jeppe, som præsentant for elevrådet, så synes jeg, vi skal stemme om det, afbrød Singh. Jeg er helt enig med Seng, sagde jeg. Det viste sig, at hele klassen var enige. Jamen, det kan man sgu da ikke. Man kan da ikke stemme om at have en dreng som Lucia brud. Det går altså bare ikke, råbte Jeppe. Jeppe, det er heller ikke det, vi skal stemme om. Vi skal stemme om, om vi vil have en multietnisk lucia -brud, sagde Seng. Er der nogen kandidater? Jamen, det er mig, jeg er kandidat, sagde Mohammed. Er der andre, spurgte Singh. Ingen sagde noget. Hvem stemmer på Mohammed som multietnisk lucierbrud? spurgte Singh. Hele klassen rakte hånden op. Lige med undtagelse af Jeppe, som bare stod og på os, som om vi var en flok etiopiske terrorister med bombebælter. Yes, man! Det er demokrati! råbte Mohammed. Kom og lad os give den luciergas! gas råbte jeg. Multietnisk luciergas! grinede Fatima. Vi brugte hele dansteam på at øve Lucia-sangen, og lige inde i spisefri kvarteret var vi bare svine klar til at gå Lucia. Vi tændte vores sterinlys og stillede op i en lang række, to og to. Mor med forrest med en grænkrans på hovedet med fire sterinlys i. Lyset blev slukket på hele skolen, og vores sterinlys lyste vildt flot op. Så begyndte vi at synge, mens vi gik i optog gennem skolen. Du bærer lyset frem, stolt på din kone, rundt om hos mus og hjem. Sangen skal krones, nu på Lucias tag, hilser vort vennelag, Santa Lucia, Santa Lucia. Her ved vor hest, sangen skal klinge, gaver til hver din hest, glad vil du ringe. Smæk os af lykkens vel, lige til livets knald, Santa Lucia, Santa Lucia. Alle klappede, når vi kom forbi og vores skoleinspektør Claus Myggenet havde tårer i øjnene. Jeppe gik bagerst og måtte have set, at inspektøren var rørt, for pludselig var han i superhumør og sang lige så højt som os. Det er så perfekt, Jeppe. Helt i skolens multietniske ånd, sagde Myggenet, da vi passerede ham. Men pludselig lød der et skrig op foran fra Mohammed, og sangen stoppede brat. Åh, oh, fuck, man. De terrorister hjælp mig! råbte Mohammed der var gået fuldt i grænkransen på hans knold. Små flammer stod op fra den, og mor skreg som et svin på vej til slagteren. Ud af øjenkrogen så jeg skoleinspektøren flyve forbi mig med en skumslukker i hånden, og kort efter blæste et stort, hvidt skumsprøjt lige ind i fjeset på mormet, der lignede en, som havde fået et flødeboldbad. Er du okay? skreg Myggenet. Det er altså ikke multiteknisk hjul, brummede mormet surt. Nej, det er det i hvert fald ikke, Mohammed. Jeg beklager meget på skolens og kommunens vegne, sagde Myggenet og bukkede. Jeg sagde jo, han ikke skulle være lucia -brud. Jeg sagde det jo, råbte Jeppe. Øh, hør, nu ligner Mohammed skulle en hvid dansker, råbte Umfufu, så alle undtagen Jeppe skreg af grin. Vi fik fri fra skolen resten af dagen på grund af den uheldige episode med ilden i Mohammeds knold. Jeg fulgte hjem med Tarik, «Jeg har altså været den sygeste Lucia, det må jeg sige, Iqbal, sagde han. Tja, det har du ret i, men det er altså lidt synd for Mohammed, at han fik brændt meget af sit hår af, svarede jeg, mens vi drejede op af Blukkersgade. På vej ind i opgangen var vi nær stødt ind i Kasim, som kom drønende ud. Hey, hvad sker der for min syge brødre? Valder, jeg sværver, gør jeg skulle lige din ansigt. Der sker syge ting i jeres hjem, Koran. Det lyder som kirke, sagde Kasim. Øh, Kasim, sagde jeg, der er altså noget, som vi gerne vil tale med dig om. Ja, det er om julepynten. Åh, den der julepynt, hvorfor Iqbal? Hey Iqbal, hvad jeg sværger for helvede, jeg er vildt travlt. Jeg skal på arbejde, kan vi tale i morgen? Så det vil være kongeoptur, optur, sagde Kasim og fløj ud af døren. Hmm, meget mystisk, sagde Tarik. Ja, og Kasim har sgu da ikke noget arbejde, sagde jeg. Inde fra vores lejlighed lød der julesalmer, og i stuen sad far på gulvet sammen med herr vibrand og sang på livet løs. Hej, drenge. Kom ind og syng med. Herr Vibrandt er ved at lære mig at synge danske julesange, råbte far, mens han viftede med et sanghæfte. Ja, øh, når sådan nogen som jer fra Arabien har lyst til at lære noget dansk, så stiller jeg mig naturligvis til rådighed. Det siger de også nede i Fæderlandsforeningen, at man skal gøre – det er jo en del af litteraturkanonen, kan man sige. brummede havde vibrant, inden han og far hævede stemmerne i skøn forening. Glade jul, dejlige jul, skrålede de så højt, at Tarik og jeg besluttede at gå ned til Tanja og Inderfyren for at få lidt ro og lidt indisk te.